Mig og vor herre, vi har ligesom en aftale. We're on a mission from God. Hey, det er lige dig, vi leder efter. Vi har brug for dig. We're on a mission from God. Vi har en helt særlig opgave. Kun til dig. Ja, hvad tror du selv? Ja, lige netop. En meget vigtig opgave. Du skal lede en lille gruppe 5 aftener lige ved skumringstid. Lede en gruppe ved skumringstid. Lige netop. Det er en vigtig opgave, og vi har brug for dig. We're on a mission from God. Og du er kaldet til at være med. Hey, vi har ledt længe efter jer. Vi har brug for jer. We're on a mission from God. Vi har noget helt særligt til jer. En speciel opgave. Hvad tror du selv? Ja, lige netop. En meget vigtig opgave. I skal stille spørgsmål og lytte. Lytte? Og stille spørgsmål? Ja, I skal lytte til store tanker og stille spørgsmål, som hvad tror du selv? Vi har brug for jer til den her opgave. We're on a mission from God. Og I er kaldet til at være med. På landslejren 2016 har vi brug for dig til at være med on a mission from God. Vi har brug for dig til en vigtig opgave, der skal foregå i aftenskumringen i mindre grupper. Vi har brug for dig til en opgave, hvor der skal tænkes store tanker. Vi har brug for dig til en vigtig opgave, hvor du ikke behøver at have alle svarene på at stille spørgsmålet. Hvad tror du selv? Vi har brug for dig til aftens andagt. We're on a mission from God. Og vi har brug for dig.